Det sande lys, som oplyser hvert menneske, var i færd med at komme til verden. Han var i verden, og verden er blevet til ved ham, og verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Men alle, som tog imod ham, dem gav han ret til at blive Guds barn. Dem, som tror på hans navn. Og de er født ikke af blod, heller ikke af køds vilje, heller ikke af mands vilje, men af Gud. Og at i hans navn skal omvendelse og syndernes forladelse forkyndes for alle folkeslag. Og ved troen på hans navn har hans navn styrket denne mand, som I ser og kender. Og troen, som virkedes ved ham, har givet ham den fulde førlighed for eders alles øjne. Og dette er hans bud, at vi skal tro på hans søn, Jesu Kristi navn, og elske hverandre, således som han bød os.